Er du glad for at gå til FDF? Ja. Har Brugsen de bedste sokker? Nej. Det er en butik, der hedder Kugle i Vejen, der har det. Er du glad for den videre? Ja, fordi de laver altid nogle sjove ting. For eksempel hvad? At vi skulle bygge sådan en stridsvogn med sådan nogle lange pinde, og hvor skulle vi binde den sammen. Og så skulle vi trække hinanden på den. Ej, hvor fedt. Glæder du dig til landslaget? Ja. Er I glade for at gå til FDF? Ja. Okay. Har Brugsen de bedste sokker? Nej. Det har jo Ruth. Hvem er Ruth? Nå, okay, så går vi videre til næste spørgsmål. Er du glad for dine ledere til FDF? Ja. Hvorfor? De er gode til at være sammen med. Okay. Hvad er det sjoveste, du nogensinde har prøvet til FDF? Og lege. At lege? Glæder du dig til landslejr? Ja. Det kan jeg godt forstå. Er du glad for at gå til FDF? Ja. Har Brugsen de bedste sokker? Det tror jeg Ruth designede. Okay. Er du glad for den videre? Ja. Hvorfor? De har hver deres interesse, så nogle er gode til dolke, andre er gode til hygge. Det er meget sjovt. Hvad er det sjoveste, du har prøvet til FDF? Alle de der små lege og tage mærker, det er meget sjovt. Ja. Glæder du dig til landslaget? Ja. Det er godt. Hvad laver I? Vi spiller bådspil på Wien. Det er med i FDF-spilpakken. Okay. Skal vi ikke spille selv lodspil i stedet? Jo, det kan vi godt. Tryk på A, så får du mere med lidenhed. Okay. Ej. Ja, skal vi ikke spille så telt op i stedet? Der skal man i være 3. Pause. Det er egentlig ret sjovt. Er du glad for at gå til FDF? Ja, Har Brugsen de bedste sokker? det ved jeg ikke. Er du glad for den videre? Ja, Hvorfor? det ved jeg ikke. Hvad er det sjoveste, du har prøvet til FDF? Altså som undtagelse som en skrald op. Okay. Jeg er færdig. Er du glad for at gå til FDF? Har Brugsen de bedste sokker? Nej, Er du glad for den videre? nej. Hvorfor? Jeg hørte ikke, hvad jeg sagde. Er du glad for den videre? Ja, Hvorfor? Hvad er det sjoveste, du har prøvet til FDF? han med faldskærm. Er du glad for at gå til FDF? Ja. Har Brugsen de bedste sokker? Det forstår jeg ikke. Har Brugsen de bedste sokker? Nej. Er du glad for den videre? Hvorfor? Fordi det ved jeg ikke helt.
Hvad er det sjoveste, du har prøvet til FDF? Mange ting. Vil du have noget mere kage? Nej, jeg har allerede spist Idas, Theas, Mikkels, Jakobs, Sashas og Natashas kage, men så pyt da. Du skal da gemme noget til de andre. Nej, de er ude på overlevelsestur i min baghave, som jeg sidst har luet, da piltene de gjorde sig fortjent til Lue Oves havemærke. Så det mærke af, det findes der da ikke. Jo, da det bildte jeg dem i hvert fald ind. Jakob er blevet spist af en bjørn! En bjørn! Bare tænk på det, at nu er bjørnen i hvert fald med. En bjørn? Hvornår var det helt præcis, at piltene sidst lugede din have? Og tror du, vi kan få dem til at gøre det ved min have? Hallo, Jakob er blevet spist af en bjørn! Mikkel er besvimet i chok! Han piver altid så meget. Mere kaffe! Den eneste kontakt, vi har haft med omverdenen, er de drenge, der kravler ind ad Saras vindue om natten. Har Sara drengevenner? Du er da bare sådan en uopmærksom far, altså. Jeg kan fingerstrække ud af grøntsaks. Jeg laver grøn skåle. Men ej, hvor er det langt. Mathilda, skal du bruge den bagefter? Fingerstrik til den. Eller må jeg gerne få den? Du må gerne få den. Okay, fordi så kan jeg nemlig bruge den til håret. Det er faktisk rigtig godt. Det er ikke. Så skal jeg lige bruge den. Så den er inde. Den har halvt mig. Bare vend her om nu. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, 5 små troldebørn. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, der var 10 små troldebørn. Og så er der kun jeg 2 tilbage, ikke også? Nå, nej, der var 3 tilbage. Der er også Line tilbage. Den tager vi også lige, så vender vi den her række. 3 små troldebørn kom forbi en krog. Den ene gik indenfor, og så var der 2. Der Okay, stop her! Ej, var det en ko? En ko? Ja! Du skal bare huske på, at hvis du ser en ko, så skal du bare lægge dig ned og vente på, at den flyver sin vej. Okay, ad jord? Har du ligesom ikke taget din Stella Pussy double-double-yberbløde luftmadras med? Jeg vidste bare, der var noget, jeg havde glemt. Og det er kort, ikke? Det er bare totalt ulæselig-agtigt. Det er nok, fordi du har vendt det på hovedet. På hovedet? Ja, rigtig FDF'er, ikke? Og de vender ligesom ikke kort på hovedet. Nu var det jo heller ikke mig, der holdt kortet, vel? Siger du ligesom, jeg er dum eller sådan noget? Jeg siger ikke, du er dum. Ja, kortet, det lyver aldrig. Nej, fordi det er selv Axel, der har givet mig Hvis det. kortet nu vender på hovedet, så kan det jo ikke finde ud af, at det lyver. Jeg ved ligesom ikke, om det lyver vel eller ej, eller sådan noget, fordi jeg synes... Nej, men helt ærligt, hvis du var gået den vej, der sagde, vi skal gå den vej, fordi det er kortet. Kom så. Tilde? Mathilde? Ja. Axel! Men du ved ligesom godt, at vi er totale professorer til det her, ikke? Men vi er ligesom faret vild, eller noget? Ja, og I kan ikke se solen, det er mørkt. Ja, det er rigtigt, det er aften. Det kan jeg også godt se. Jamen, I kan se lyset, ja. Så gå mod lyset. Mod lyset, ja. Og hvis det er til jeres højre side... Er det min højre eller din højre? Hvilken vej er højre, ligesom? Ja, det er godt, du. Hej med dig. Okay. Han er open, og han er sej. Han har et
lukket mund. Vi tør ikke at sige nej, hans vilje er stund. Han tvinger os ud i det blå, han hersker overalt. At han lader os skilsmisser, det er noget han har valgt. Ove, vi er bange for dig. Du synes sikkert du er sej, Ove. Du er så led, og det gør dig fed, Ove. Hvad? Ove, han har ikke været her de sidste par gange. Næh. Jeg tror måske, vi har været lidt for hårdværet. Den der sang var måske lidt for ond. På den anden side, det er bare sandheden. Ja. Det burde han også kunne klare. Ja, tough guy. Mm. Her har vi så dem, der har redigeret det hele. Her har vi så dem, der har redigeret det meste af det. Ja, så skal du ikke sige noget, Nash. Må jeg godt gøre dem ryggen til, så folk ikke så godt kan kende mig? Ja, det er perfekt. Bare. Okay. Telefonen op til øret. Sig ja og hvad? Ja. Højre. Højre. Sig ja højre. Sig ja højre. Ja, nu står jeg snart ihjel. Du ved, hvad jeg mener. Jakob er blevet spist af en bjørn! Nej! Skal jeg ikke filme det? Du begynder nu. Det ser helt normalt ud i hovedet, og så går over i det nu. Ned i knæ. Ned i knæ. De der. Nu skal det ske. Den er i gang, ja. Ah, shit.